Nu er I jo her til Sonys PS4 release event. Hvordan kan det være, at I er kommet her I dag? Fordi at der mulighed for at stikke af med en PlayStation 4. Det kan vi godt være ærlige at sige. Vi har simpelthen fået en fin invitation, og det var svært at sige nej til. Vi kørte forbi køen over ved Elgiganten og så, at der ikke er en jordisk chance, og så fik vi øje på de der Batman-projektørlys der udenfor. Så tænkte jeg, at vi kan jo ikke køre tomme med hjem, så prøvede vi at tage herover. Så I er interesseret i at I spiller sådan, og I er ikke kun i pressehenseende? Nej, vi, det er ikke meget aktiv pressejournalistik, vi bedriver. Nej. Vi er kun fordi, vi lige håber at prøve at få lov at prøve den nye PlayStation. Ja, så vil jeg sige, at jeg har et nostalgisk forhold til spil. Det er længe siden, jeg selv har haft en konsol. Men altså, sidst jeg havde den, det var med GoldenEye, og jeg venter stadig på den konsol, der laver et remake af GoldenEye. Men det er jo Nintendo 64. Ja, men få nu den GoldenEye lavet igen. Ja, Esben er her, fordi han håber, at der kommer GoldenEye til PS4. Hvad med sådan jeres første spilminder? Altså, hvad har I sådan? Er der noget spil, I vokset op med, som I tænker, det her spil, det vil altid have en speciel plads i mit hjerte? Keen spillede jeg rigtig meget. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tror jeg, der var. Det synes jeg virkelig var et godt spil. Det kan jeg så se i bagklodskaben, så lyder det klart lys. Det var det nok ikke, men det var stort dengang. Jeg er på Mario. Jeg havde den første Nintendo, og var egentlig rigtig godt med alle konsollerne, indtil Sega Saturn skuffede mig rigtig meget. Så nu prøver jeg at kaste mig over det igen. Der er jo sådan en kurve i et mands liv, hvor man er ung og synes, spillekonsoller er sjovt. Så når man en vis alder, hvor der er nogle andre ting, der er vildt sjovt. Og så kommer man igen til en malig alder, hvor det er helt vildt sjovt at spille, spille en masse spil igen. Så jeg vil sige Mario og Street Fighter. Hvad med sådan en nyere spil? Er der noget, I glæder jer til på PlayStation 4 specielt, som I venter på, der udkommer nu her? Altså, jeg håber inderligt, at Batman, hvad enten det er et nyt i Arkham-installationen, bare et eller andet med Batman, det er sådan set grunden til, at jeg har brugt tid på at spille det sidste stykke tid. Jeg er kæmpe Batman-fan, så hver gang man kan få lov at prøve at være Batman, så kommer jeg løbende. Ja, jeg vil sige, jeg er nok mere over i FIFA-genren. Jeg synes, det er ekstra skønt, og det er som om, det er nærmest lige så afhængighedsskabende, som sprut og cigaretter gætter på. Altså, det er, man kan lige tage én kamp mere altid, så det håber jeg da. Så vil jeg sige tusind tak, fordi I gad at stille op. Så tak. Abonner på vores kanal og hjælp os meget gerne ved at dele vores videoer med dine venner. Fornøjelse. Brug mere tid på internettet. Det er virkelig kommet for at blive. Det er kæmpe stort. Det er ikke en døgnflue. Der kommer ikke internet 2.0. Det er det her, og det bliver ikke bedre, men det er også godt.